Hej og hjertelig velkommen til dette afsnit nummer 7 i serien om Danmark mod nye mål, hvor vi skal se om vi kan få Danmark til EM i 2020 må det være vi er kommet til. Og det håber jeg selvfølgelig vi gør. Hvis vi ser på gruppen, så har vi jo gang i en gruppe med Cypern, Spanien, Danmark, Irland, Letland, Liechtenstein, og vi har slået Letland, og vi har slået udgjort med Spanien i seneste kamp. Så vi skal til at udtage truppen, der skal møde Liechtenstein og dem, der ligger nummer 1 lige nu, Cypern. Man kan sige, at Liechtenstein det er nok en overkommelig opgave, men Cypern kan måske godt kan blive lidt tricky. Man kan godt få lidt svært mod Cypern, jeg er bange for. Og så har vi en venskabskamp til sidst mod Frankrig. Så i det her afsnit, der vil vi udtage en trup, og vi vil prøve at se på kampen mod Liechtenstein, den spiller vi, og så tager vi de to næste kampe i det næste afsnit. Det bliver en venskabskamp, en kamp mod Cypern og en kamp mod Frankrig i en venskabskamp. Så det bliver spændende at se. Udtagelsen af truppen. Jon Dahl anbefaler, at vi ikke tager Jannik Vestergaard med, men vi tager Joachim Andersen med. Så den tror jeg, vi følger. Han vil også gerne have, at vi tager Rasmus Falk ud. Den tænker jeg også, den er god nok. Fordi jeg tænker, Christian Nørgaard kunne være en god central midtbanespiller for mig. Vi mangler nemlig centrale midtbanespillere. Så er spørgsmålet. Vi har Jens Stryger Larsen. Kuhlhoffen, ham vælger at tage ud af truppen, og så tager, Daniel Vass med i stedet for. Sådan. Så det tror jeg, det blev truppen mod Liechtenstein og Cypern. Og ikke mindst også venskabskampen mod Frankrig. Victor Fischer har en karantæne her i den første kamp mod Liechtenstein, så han får nok spilletid imod Cypern i stedet for. Og jeg tænker også, at vi prøver at skifte lidt rundt på nogle spillere. Måske lige giver nogle debuter. Måske også spiller med en ny målmand i den kamp her mod Liechtenstein. I og med, at det er ikke det sværeste hold i gruppen, og jeg er ret sikker på en sejr. Nu skal man aldrig være sikker i Football Manager, men lige mod Liechtenstein, der må nok indrømme. Den er jeg ret sikker på. Men i hvert fald, det er truppen. Den her med bekræftet. Og så gør vi klar til kampen mod Liechtenstein. Lige her med lidt. Godt, så er vi klar til kampen mod Liechtenstein. Og jeg vil komme til at sige introen, at det var episode nummer 7, det er selvfølgelig episode nummer 8, vi er i gang med, og ikke nummer 7. Så jeg håber, I stadigvæk blev, selvom I troede, det bare var en rerun. Godt. Vi har udtaget truppen mod Liechtenstein. Vi har lavet nogle ting om, lad os sige sådan. Vi starter med Jesper Hansen på mål, han får lov til at prøve at spille. Så vi egentlig godt, Tim Kjær, han bliver så også lige sparet, ham glemte jeg lige at få ud. Så vi Joachim Andersen ind i stedet for. Daniel Vass på højre kant, eller højre bak, Joachim Andersen og Andreas Christensen i midterforsvaret, Domisi på venstre bak, Højbjerg og Christian Nørgaard i den centrale midtbane, højre kant, det bliver Robert Skov, offensiv midtbane, det bliver Lasse Sjøne, venstre, indvendig angriber, Pion Sisto, og helt i front, Kasper Dolberg. Så det blev truppen mod Liechtenstein, som forhåbentlig bliver en god kamp. En kamp, vi vinder. Det skal vi. Vi er kæmpe favoritter mod Liechtenstein. Så det, der skal ikke være nogen tvivl om, at vi kommer for at vinde. 100%. Vi skal score masser af mål. Så det håber jeg selvfølgelig, vi gør. Men jeg har råd til at spare lidt. Det må vi også godt. Så vi kan have det fokus mod Cypern-kampen. Jeg kan ikke nogen spillere fra Liechtenstein, så jeg udtaler ikke nogen spillere, for jeg kender dem overhovedet ikke. Så det afholder jeg mig fra. Måske hvis jeg kan lige en enkelt. Heap. Butchel. Beck, ham kan du udtale. Frick. Ej, det er jo meget tysk navn egentlig, og schweizisk. Så er det Højbjerg. Robert Skov. Skyder sig selv. Ui, overlægger. Målmand kaster sig efter den her om den overlæggeren. Og flot. Robert Skov med frispark. Ui, sidste år følger op. Tæt på. Ganske udmærket.
Den er vist med Jørgensbak. Og den har Matt. Målmanden fra Liechtenstein, selvfølgelig. Ligger alt for tæt mod målmanden. Så er det Domizia med et indkast. Tilbage til Christensen, der ligger ud til, over til Joachim Andersen. Ligger op igennem midten mod Sjøne, Højbjerg. Robert Skov på højkanten. Nørgaard på midten. Højbjerg. Sjøne. Robert Skov igen. Han har en bak, der løber derude. Dan Vass ind over midten. Usikkerhed af målmanden fra Schweiz, eller Liechtenstein, og sidst du gør det til 1-0. Sådan. Fantastisk. Godt spillet Skov lige lopper over med bakken der, altså ind. Og så er det et kæmpe drop af målmanden, der faktisk er helt væk. Sådan er det. Ærgerligt for Liechtenstein. Vi kæmper videre. Vi forlanger bare en masse mere. Sjøne med frispark. Nørgaard. Sjøne igen. Prøv at skyde. Ram ind i forspilleren. Det var ikke nogen vellykket aktion. Nørgaard igen. Sisto. Sjøne. Højbjerg. Dolberg. Sjøne igen. Højbjerg. Det bliver bare kørende rundt herude. Indtil vi lige lægger en rigtig stikning. Der er noget herude på højre kanten, der er frit. Sisto skyder. Ui. Det var kun det sidste, der tør skyde den her kamp. Skov ligger den over. Der er frispark til Liechtenstein. Jeg tror, det er Højbjerg, der begik det. Ja, nu skal vi... Vi skal til at score et mål mere, synes jeg. Dolberg. Friløber til Dolberg. Skyd. Skyder lige på målet, mand. Det er ikke godt nok. Jørgenspark. Robert Skov. Ligger den indover. Og der er Joachim Andersen i hans debutkamp. I hans debut for det danske landshold. Det var... Jeg tror, det er hans debut, faktisk. Fantastisk. Nå, vi er i gang igen. Ja, det er stille og roligt. Den er godt grebet af Jesper Hansen, som vi har sat på mål, i stedet for Schmeichel i den her kamp. Jeg synes, Jesper Hansen har fortjent at få en landskamp. Domizi. Han løber. Han bliver med at løbe. Mister bolden. Det skal aflevere til Domizi, altså. Det er dem ikke godt nok. Danvas. Robert Skov. Nej. Lykkes ikke for Vass at få den til Skov. Bæk. Og så kommer Sjøne. Fri løber til Dolberg. Skal skydes. Og han scorer til 3-0. Sådan. Vigtigt. Jeg tror ikke, vi behøver at se alle målene, for der kommer rigtig mange mål, jeg er bange for. Eller håber jeg. Selvfølgelig ikke bange for. Vi ligger og kæmper med Spanien nu, kan jeg se. De har skudt lidt flere mål, end vi har. Vass, han blokerer skuddet ind på linjen der, det er jo godt. Jeg skal vist ikke komme frem til noget. Liechtenstein ikke for meget i hvert fald. Vi laver lige lidt tættere markering af en spiller. Sådan der. Dolberg, så er det bare afsted. Han er Sisto med. Sisto helt op front. For en aflevering til Sisto. Dolberg, den skal altså afleveres. Det er skidt. Nå, bimmelig, vi fører 3-0. Det er jo fantastisk. Godt sidde og overveje lidt udskiftninger her allerede. Hvad vi kunne sætte ind. Jeg tænker, vi sætter nok Dalsgaard ind på højre bakken. Jeg synes, at det er en masse, der er ret træt. Det kunne i hvert fald være en mulighed. Så bare skifte angriber måske. Dolberg. Sjøne. Andreas Christensen. Højbjerg. Sisto. Højbjerg igen. Robert Skov. Skal skydes. Tak til lige uden for feltet. Og der er det småspil nede i feltet fra målmanden til forsvaret. Det skal der være noget mere pres på.
Så blev det sparket ud til en kandspiller. Den var lige indover. Den var simpelthen lige indover. Det var ikke meget mere end det. Lichtenstein skal ikke score mod os. Og det yder med os. Ja, den går faktisk lidt bær målmanden. Ja. Jo. Robert Skov. Ligger den indover. Ah, der er ikke nogen til at tage den der. Vi tager Danne Vass ud og sætter Henrik Dalsgaard ind i stedet for. Vi tager... Venter lige lidt med Dølberg nu, tror jeg. Kan jo være, han scorer et mål mere. Det vil ikke gøre noget i hvert fald. Så han kommer i gang for landsholdet. Sådan for real. Dølberg. Skyd Dølberg. Det gør han så der. Nå, Dølberg, skal vi jagte hat-trick fra dig nu? Han ser glad ud i hvert fald. Fornuftig. Robert Skov skal vist ud. Tænker vi sætter Bjørn Sisto over på venstre eller på højre. Så tager vi Jørgen Jørgensen ind på venstre kanten. Ja, det blev det. Domisi. Frispark. Jørgensen følger op. Jørgensen igen. Og han scorer til 5-1. Sådan. Vi skifter lige ud igen. Vi tager... Søgende får lov til at spille kamp færdig. Får Christian Pedersen på venstre bak. Får han lige de sidste 20 minutter af kampen. Det kunne være, han kunne lave et indlæg eller et eller andet. Men Højbjerg spiller fint. Nørregård spiller fint. Sidst og Sjøne. Hele den offensive del har faktisk fungeret rigtig godt. Ej, lidt huller i forsvaret. Sjøne med et frispark. Ligger ind over Højbjerg. Han fumler med bolden anden. Ja, så er den kørt hjem. 5-1. Men vi ligger stadigvæk bag Spanien. Jørgensen. Der er taklet for feltet. Der fløjer. Der er dommeren snart kampen med, så er det jo egentlig lige meget. Den kom der. Det var flot. 5-1. Målet sidst du. Joachim Andersen fik et mål. Dølberg med 2. Og Nilo Jørgensen med 1. Og hvad har vi? Joachim Andersen fik debut. Skoede sit første landsholdsmål. Lars Christensen fik sin 25. landskamp for Danmark. Og Christian Nørgaard fik også debut for Danmark. Fantastisk. Kan jeg kun være tilfreds med. Kun var tilfreds. Godt. Det var kampen mod Liechtenstein. Vores U21 landshold, de skal snart til at spille U21 EM. Og der er udtaget en trup til U21 landshold. Den tænker vi lige kan prøve at kigge på. Overvej lige at tage over, så tage det her U21 EM. De har nogle gode spillere i Danmark. De har faktisk rigtig gode spillere. Altså, bare lige se værdisætningen også. Altså, vi har Jakob Brun Larsen for det første. Altså, han spiller... han bliver god. Han skal også snart have været debut på landsholdet. Han er også været 20 år. Vi har nogle, der topper nu her på 21 landshold. Carlo Holse. Magnus Kofod. Vi har Jens Odgaard. Jeg tror, det kunne være rigtig interessant at lave. Jeg tænker at lave en U21 special. Hvor vi så spiller U21 EM, som så vil komme sideløbende med det her. Og de har en træningskamp mod Litauen, inden vi skal faktisk spille mod Frankrig. Og den dag Frankrig kampen er, det er også der hvor de skal spille første kamp i U21 EM. Så det, jeg tror vi laver et U21 EM's afsnit. Det bliver et langt afsnit, kun med U21 EM. Det tænker jeg.
Hvordan der kører sig sideløbende. Så der kommer et afsnit på et tidspunkt med hele U21 hjem, hvor vi så ser, hvordan de kommer til at gå. Men i hvert fald, det er det afslutningen på afsnit nummer 8, må det være. Jeg skal lige tænke mig om. Afsnit nummer 8. Tak fordi I så med. Kan jeg det godt. Hej hej.